Lige om lidt, så kommer den nye Golf. Men for at skyde Golf 7 rigtig godt sted, så er de kommet med den her. Det er den nye GTI TCR. Og TCR, det giver måske ikke så meget mening for de fleste, men det står for Touring Car Racing, som stammer fra deres banerace-serie. TCR er den seneste af de hårdkogte GTI-modeller. Den koster knap 90.000 mere, og for det er det noget af det vigtigste. Du får godt nok den samme 2 liters benzinmotor, som vi kender, men med 45 ekstra hestekræfter, som nu yder 290. Noget andet du også får, det er den her rollsplitter. Du får carbonspejlene. Du kan, hvis du vil, det vil du ikke, få det her mønster på siden. Så får du en ekstra lille spoiler, og så får du den her gigantiske diffuser hernede bagpå også. Kabinen er, som vi kender den fra den almindelige GTI. Det er de gode sæder, vi sidder godt, det er godt til de lange ture. Der er alligevel nogle enkelte detaljer, der adskiller den fra den almindelige. Blandt andet de her sæder. Vi får altså ikke de ternede. Den har sit eget med alcantara her på sæderne. Også lidt alcantara her på siderne. Så kommer den med den her stribe på rattet, så vi kan se, om det står lige. Det er egentlig noget, der er hentet fra baneraceren. Til gengæld, så kommer den kun med DSG-gearet. Det er vi ikke helt sikre på, om vi er tilfredse med, men lad os finde ud af det. Her bag rattet, der er det egentlig meget GTI, som vi kender den. Det er noget af det, der gør GTI så fedt som begreb, det er, at den er meget brugbar i alle situationer. Du kan køre ind i byen, du kan køre lange stræk, og alligevel så er den sportslig. TCR, den har bare lige en grad mere sportslighed. Den styrer en lille smule skarpere, og den er lidt mere præcis. Og så er den bumstærk. De 45 ekstra på 2 liters motoren, de kan bestemt mærkes. Gearkassen, DSG 7-trins, fungerer også rigtig fint, super effektiv. Men det er ikke den mest involverende køreoplevelse. Vi savner en lille smule en manuel gearkasse også. Og hvorfor savner jeg så en manuel gearkasse? Det er jo fordi, det er den sportslige variant af en Golf. Der vil vi gerne involveres. Og det er det, man får med en manuel gearkasse, som man ikke helt får med DSG-gearkassen. Det der med, at det er ligesom at kunne koble ud og tilpasse omdrejningerne til hastigheden og selv få lov at vælge, det savner vi lidt. Fordi gearkassen, du kan slå den over i manuel og skifte selv, men selvom den står i manuel og den kommer op i et vist antal omdrejninger, så skifter gearkassen faktisk selv. Så der er ikke meget involvering, om end den er super effektiv. Og man kan sige, at 90.000 det er mange penge, men du får også det ekstra. Altså de 45 ekstra hestekræfter, dem kan man faktisk mærke ret markant. Og du får en del ekstra udstyr også. Og det er egentlig ikke sådan, at den føles gammel. Altså elektronikken er fin, du får de digitale displays. Det eneste punkt, hvor man kan sige, der er lidt forbedringspotentiale, det er støjen i kabinen. Specielt på de store hjul, der er der lidt meget dækstøj, der kommer ind i kabinen. Det kan godt være, at vi savner en manuel gearkasse, og at 90.000 ekstra, det er mange penge. Men som afslutning på Golf 7, der er TCR et rigtig godt bud. Den ser hamrende godt ud, hvis du fjerner grafikken på siden. Den har rigeligt med kræfter, den styrer super præcist, lige en tand skarpere end den almindelige. Vi er egentlig ret godt tilfreds. Endnu vigtigere, så er vi meget spændt på, hvordan GTI kommer til at tage sig ud i den nye Golf 8.